Der er utrolig mange, der har stemt på dig. Ja. Du er den eneste, der er bange. Så stort tillykke. Hey, tak. Hvor er Trump, du har lavet. Tak for det. Selv tak. Okay. Og overvej til den. Men det er jo heller ikke så dårligt med en fridag på skolen. Det er jo ikke. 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 Det er jo ikke.